I den her sætning finder vi først verballedet, havde, det eneste verbum i sætningen. Og når der kun er et verbum i sætningen, så er det det finitte verbum. Verbet står i tredje person. Forældrene, de. Forældrene står selvfølgelig i pluralis. Og havde er selvfølgelig i datid. Præteritum. Og når vi så skal finde ud af, hvad det hedder på tysk, så skriver vi selvfølgelig ikke havde i ordbogen. Vi skriver have, nemlig ordet stamme. Haben, det passer rimelig godt. Og det var de, og det var et præteritum. Hatten hedder det så. Og stammen var haben. Og det ved vi er et hjælpeverbum. Så er der i denne sætning verbet forlod. Igen med et finit, med et verbum i hele sætningen, så er det det finitte verbum. Faderen, han, det er i tredje person. Han står i singularis. Og forlod, det er også i datid. Igen, så tager vi ordets stamme. Så vi skriver forladet, ikke forlod. Verlassen, det var i præteritum, og det var han. Verlies, og vi kan så se, det står også heroppe uregelmæssigt verbum, men fordi der sker den her vokalændring fra verlassen til verlies, så er det nemlig et uregelmæssigt verbum. Verlassen, uregelmæssigt. Okay. Her havde set, den er så lidt mere tricky. Der kan man identificere det finitte verbum ved at være det verbum, man kan sætte jeg foran. Jeg havde. Så er der jo bare det infinitte verbum. Det er det, der et, du sjovt nok ikke kan sige. Jeg foran, så er der ligesom kun havde set tilbage. Vidner, og så står jeg i tredje person. De havde. Og så er pluralis. Og havde set, det ved vi er en sammensat tid, fordi havde er et hjælpeverbum, og hjælpeverber er med til at lave sammensatte tider, og vi kan se, det er den sammensatte tid plus kvamperfektum, fordi det er havde, og ikke har set, så havde det bare været perfektum. Og fordi den sammensatte tid, så kan vi godt bare nøjes med at finde tiden, og finde verbet at se. Så det gør vi. Og så vi, at det var i pluralis. De haben gesehen. Det her det er i perfektum. Vi skal have det i pluskvamperfektum. Så vi sætter lige haben i datid. Fordi her står det i nutid. Og det er sjovt nok stadig haben. Så det hedder haben gesehen. Jeg vil sige, hvad den er. Haben er stadig haben, som er et hjælpeverbum. Og gesehen, det står her, er et uregelmæssigt verbum. Og det... Nå nej, det er vist ikke. Jo, det er. Fordi at der er den her vokalændring fra sehe til sah. Så det er uregelmæssigt. Politiet fandt hurtigt ejeren. Der er igen kun et verbum i. Det er derfor nødt til at være det fine verbum i sætningen. Politiet. Det er et godt eksempel på sådan et ord, man godt kan blive lidt i tvivl om, hvorvidt er i ental eller flertal. Vi kan så se, at det er sådan en, der står i ental og ikke
i pluralis. Så det er ikke politiet de, men politiet det fandt hurtigt ejeren. Og derfor er det singularis. Fandt, eller præteritum. Finde, fandt. Og så tager vi ordets stamme at finde. Og det var i datid, og det var som ental, og ikke de fandt, som man vil gøre, som man vil sige på dansk. Det er sådan en snyde fandt. Og eftersom stammen var 15, og der sker den her vokalændring, så kan vi regne ud, at det er et uregelmæssigt verb. Her. Hun var isoleret fra omverdenen. Og her er der kun et verbum, så det er var. Hun var tredje person. Singularis. Var er et præteritum. Og var, det er, har stammen være. Og hun, var, det er, var. Sige, var. Og det er sein, og det ved vi er et hjælpeverb. Her er endnu et eksempel på en sætning med to verber i. Hun skulle hjælpe ham. Jeg skulle. Der har vi det finitte verbum. Jeg hjælpe. Hold da op. Så er det selvfølgelig et infinit verbum. Hun skulle. Det er tredje person. Hun er singularis. Hun skulle hjælpe ham. Her er vi at tale med et modalverbum. Og modalverbum siger noget om tiden. Hun skulle stå i datid. Så derfor er det præteritum. Så man starter. Når man har med et modalverbum at gøre, så starter man bare med at bøje modalverbet alt efter subjektet. Hun skulle hoppe, solde, hun sige, solte. Hun skulle. Det var med stammen solen, og det ved vi er et modalverbum. Hjælpe ham. Og når man har med et modalverbum at gøre efterfulgt, så er det altid efterfulgt af et verbum i infinitiv. Så hun, så hjælpe skal stå i infinitiv. Ja. Og der kan vi se, det er et uregelmæssigt verbum, fordi at det har det her vokalskift fra helfen til halfen og helfen til halfen og så videre.